Nej, slap af. Du skræmte foråret. Kom bare. Rolig. Vi gik forbi her lige før. Nej, det gør du ikke. Vi skal hjem. Ja, kom her. Kom her. Nej, du går ikke ud på marken, baby. Kom bare. Vi kan godt komme forbi her. Vi er næsten hjemme, skatter. Rigtig, kom. Rigtig, ja. Sådan. Og vente. Rigtig, hvor du sej. Vente. Hey. Helt ned på jorden. Ja, du sej. Og vente. Ja, du er god. Og stå. Ja. Nej. Baby. Hey. Slap af. Ja, du er god. Så. Kom bare. Baby. Ja. Vi var næsten forbi dem. Kom bare. Ja, kom. Nej. Nej, altså det her, det får vi ballade for en dag, du. Nej. Hold op. Vi skal bare forbi. Du. Wow. Hey, good. Rigtig, ja. Vente. Rigtig, ja. Rigtig. Sådan. Hvor du sej. Og vente. Rigtig, vente. Hvor du bare sej. Ja. Hvor er du god, min bedste ven. Flot klaret. Rigtig flot klaret.